Sommerklassikere, vejboder og gårdbutikker, som de næste måneder leverer friske frugter og grøntsager, ofte høstet samme dag og på marken lige ved siden af boden. Men det kan måske være svært at finde ud af, hvor de her små boder ligger. Det oplevede Dennis Sejerup fra Fredericia, og det gav ham en idé. Jamen, den kom jo, fordi jeg selv stod i den situation, at jeg ikke lige vidste, hvor jeg kunne købe landanlæg hen. Og via det her projekt her, der fandt jeg så ud af, at 1,5 til 2 kilometer fra, hvor jeg bor, jamen, der var der masser af landanlæg og friske grøntsager. Så det var det, der gav mig ideen til projektet. Det projekt, som Dennis Sejerup han taler om, det ser sådan her ud. Det er et helt netværk på Facebook, hvor sælgere af friske råvarer kan tilmelde sig helt gratis, og hvor kunderne kan finde dem. Gårdbutikker og vejboder hedder gruppen, og netværket det rummer et hav af undergrupper, hvor man kan finde boder i lige netop den del af Danmark, som man enten bor i eller er på ferie i. Vi kommer tilbage til Dennis Sejerup og tankerne bag projektet lige om lidt. Men først så skal vi møde en af dem, der nu har fået en ny platform at finde frem til sine kunder på. Vi skal besøge Sissel Urskov fra Stenderup. Skiltet her er en lille vigtig brik for at blive set, men selvfølgelig langt fra nok. Vi har jo selv en Facebook-side, men så langt kommer vi jo heller ikke ud. Så hvis der sker noget i en gruppe her i området, så er der andre, der deler det. Og der har gårdbutikker og vejboder i Danmark helt sikkert været med til, at der er flere, der kan finde os. Det lille økori i Stenderup i Hedensted Kommune er med i Facebook-gruppen Gårdbutikker og Vejboder i Danmark. Ud og grille i aften, og så skal I da have nye kartofler til. Bum, bum. Der er jo mange af de kunder, der har fundet os, de ville jo ikke, hvis de ikke havde haft Facebook-gruppen, hvordan skulle de så, hvis de ikke lige møder naboen, der siger, at jeg har været herude og købt nye kartofler, så kunne det jo ikke lade sig gøre. Så ja, det er super godt. Altså. En af stamkunderne er denne mand fra Horsens. Jeg sad lidt på Google en aften, og så lige pludselig så dukkede det op her, stod det lille økori. Potentielle kunder har ofte svært ved at finde gårdbutikkerne og vejboderne. Jeg går efter kruspersillen, hvis jeg skal have fisk i aften, og så køber jeg altid nogle østershatte her. Jeg søgte jo en del for at finde nogen, der overhovedet havde det. Jeg vidste godt, man kunne komme til Samsø, men det er jo lidt langt, ikke? Man ved jo godt noget om, hvor der er nogle muligheder, men i nærområderne, der blev det altid svært. Så Allan Urlev hilser det nye initiativ velkommen. Jeg har fået den der kontakt ind på Facebook, hvor jeg kom med i gårdbutikkerne i deres gruppe der, og så kan jeg jo så gå ind i forskellige byer, hvis jeg er et andet sted, og så kan jeg jo derigennem finde et sted, der er i nærheden af, hvor jeg så er. Så det er jo dejligt. Det lille økori tilbyder grøntsager, urter og østershatte for deres eget mikrolandbrug. Jamen, det er super godt, fordi at det er alfa og omega, som mindre producenter, vi kommer ud til kunderne, og vi ikke skal bruge så mange penge og kræfter på at finde kunderne, at kunderne kan finde os. Måske så skulle jeg ud og reklamere, jeg skulle bruge nogle penge, eller jeg skulle have slået op i avisen. Så det der med, at den her Facebook-gruppe, den samler det er helt vildt godt, for det er et let værktøj for folk at finde de her små steder. De håber, at de med det nye initiativ bliver mere kendte, ikke kun lokalt. Det er østershatte, lokalt dyrket i kaffegrums, halm og lidt andre hemmelige ting. Tak for handlen, og ja. have en fortsat god dag også. også. Og på gensyn, vil jeg sige. Hej. Hej. Det er lige det her, det handler om, at kunderne de finder frem til de steder, der dyrker og sælger deres varer lokalt. Det fortalte Dennis Sejerup tidligere i dag. Jamen, det er da helt klart, at jeg håber da på, at det vil skabe noget mere salg, og eventuelt ud i de små lokalsamfund, at det vil give et styrke fællesskab, og at folk de vil handle noget mere lokalt, end hvad de gør i dag, fordi at der er masser af lækkerier derude. Hvorfor er det nødvendigt, at man laver sådan en platform, hvor man kan samle de her vejboder og de her gårdbutikker? Jamen, det er jo fordi, det skal være nemt og overskueligt. Fordi som sagt, altså, jeg vidste ikke, hvor jeg kunne gå hen og få gode landanlæg. Det ved jeg jo så nu, fordi at vi har søsat det her projekt, ikke? Så den her platform, den tænker jeg, den kommer til også at hjælpe en masse andre, som så har stået i samme situation, som der ikke lige vidste, hvor man skulle tage hen? Det er helt sikkert, det gør. Når vi først får budskabet ud, og folk de lærer det at kende, jamen helt sikkert, så bliver det jo langt nemmere, end hvad det er nu.
Syddansk Universitet har lavet en rapport, som peger på, at gårdbutikker og vejbrydere, de er med til at styrke de her små lokalsamfund. Hvor meget har det betydet for dig at være med til at skubbe til den udvikling, at man får styrket de her samfund derude? Jamen, jeg synes, at det er fedt at være med til. Altså, jeg kan jo både se og høre fra de lokale gårdbutikker og de små vejbrydere rundt i landet, at de synes, det er et godt initiativ, og det giver dem noget. Altså, de bliver set og hørt på en anden måde, end hvad de gjorde før. Så det tænker jeg, det er positivt. Og lige nu der er det her en platform, som ligger på Facebook. Men hvad vil du gerne have, at det her det kommer til at udvikle sig til på sigt? Jamen altså på sigt, så kunne jeg godt tænke mig, at der var en hjemmeside, ikke? Hvor de lokale gårdbutikker og vejbrydere, de kunne oprette deres egen butik og eventuelt sælge den vej igennem. Det er ikke muligt i dag, men på sigt, der kunne det være et håb. Sådan sagde altså Dennis Sejerup.